Der er en dreng, som har taget sit tøj på med branden udad. Der er en dreng, som griner højt af en vits. Han griner højt end alle de andre. Hvis der er nogen, der griner alt for højt og længe efter, at de andre er holdt op, så er det nok ham. Den dreng er mig. Det er mig, der har trøjen omvendt på. Det er mig, der griner for højt. Det er også mig med vandbomberne. Altså ikke sådan nogen i balloner, men den anden slags. Jeg hedder Frede, men det er ikke altid det, de andre kalder mig. Jeg er virkelig god til vandbomber, men så skal man ikke glemme, at folk kan blive vældig sure, når de får vand på tøjet og i håret. Jeg prøver nok at lade være med at lave for mange vandbomber på den koloni. Vi skal spille vandpolo. Det er Karl og Victor, der vælger hold. Pigerne bliver valgt til sidst, og mig. Jeg er lige ved at ikke komme på et hold. Men så kommer Karl i tanke om, at jeg kan være målemand og sidde på mål, så de andre ikke kan score. Så vil de godt have mig på holdet. Det er heldigt. Jeg tænker på, hvor længe jeg kan holde vejret under vand. Jeg håber, jeg kan rigtig længe. 2 af pigerne er allerede blevet trukket op i nogle andre kanoer. Lidt for sig selv ser jeg Camillas hoved dukke op af vandet. Hun spytter og proster. Har kun lige hagen over vandet. Hun ser på mig med et blankt blik. Så forsvinder hun under overfladen igen. Forsvandt hun bare. Jeg er Frede, men det er ikke altid det, de andre kalder mig.